Spillemæssigt aldrig nogensinde faldet til i Danmark. Spillerberg. Nej, og vel egentlig en god handel for alle parter. Ja. Altså, Kolding, der bøvler lidt. Simon Meimann, der spørger. Med det høje niveau, Aalborg har leveret, ser dem så som vinder af 8-8. Bo Spillerberg, der sætter den der ind. Men så dækker de ikke Bo Spillerberg. Det skulle de have gjort, fordi... Jørgen Tauke scorer. Ja. Er op på... Bo Spillerberg. Tager tæsk og scorer mål. Spillerberg tager sagen i egen hånd.